Altså, måske lader du allerede i sidste uges video mærke til, at der er dukket en ny lille stump gear op her bag mig. Og hvis ikke, så ved du det i hvert fald nu. Den her video er sådan lidt dobbelt, fordi det egentlig er part 2 af mit workflow, i og med det er udvidelse af mit workflow, det handler om. Og så en gennemgang af de her iConnectivity-produkter, som er ganske interessante. Jeg har simpelthen fået mig et moderne MIDI-interface, og hvad er det nu lige det er for en dims, og hvorfor bruger jeg den? Det kan du altså blive klogere på, hvis du hænger med i den her video. Og hvis du kan lide, hvad du ser, så håber jeg selvfølgelig, at du har lyst til at like, subscribe og dele. Er du klar? Så kører vi. Hvis du aldrig har hørt om iConnectivity, så er det nok, fordi firmaet ikke gør meget væsen af sig. Måske hænger det sammen med, at stifterne kommer fra noget så tilsyneladende kedeligt som udvikling af digitale netværk. Du har nok ikke set mange reklamer for den slags, hverken på tv eller på din Insta. Måske er det bare fordi kanadier generelt har det med ikke at blære sig. Hvem ved? Det er under alle omstændigheder et faktum, at iConnectivity er leveringsdygtig i nogle af markedets mest geniale audio- og MIDI-løsninger til alle, der har brug for at koble musikhardware sammen med computere og mobile enheder. Erfaringen med netværksenheder har gjort iConnectivity i stand til at skabe nogle produkter, som nærmest virker magiske første gang man stifter bekendtskab med dem. Hvad siger du for eksempel til at kunne koble et audio MIDI interface til to computere samtidig? Eller hvad med MIDI over både kablet og trådløst netværk på op til 32 porte? Vildt, ikke? Seneste skud på stammen er særlig interessant for live-folket, i det man nu kan få såkaldt redundans for reelle menneskepenge. Redundans betyder, at man har to identiske systemer kørende i synk, så hvis det ene fejler, tager det andet over, uden at tabe så meget som et sample. Det lyder dyrt, og det har det traditionelt også været. Naturligvis kræver det fortsat to computere, men mellemledet har tidligere været både kompliceret og ligget i 100.000 kroners klassen. Men iConnectivity's Play Audio 12 er tættere på 5.000 kroners klassen. Boksen fylder ikke mere end en halv rack-enhed, og det er der en grund til. Man kan nemlig via kontrol ind og udgang koble to enheder sammen og dermed synkronisere f.eks. to setups på scenen. Der er hele 12 balancerede line-udgange og en hovedtelefonudgang med masser af power, foruden en host-USB-indgang, der understøtter op til 8 USB-MIDI-enheder via en ekstern hub. MIDI kan desuden sendes via Ethernet, hvilket gør den ideel til live-brug, da Cat5-kabler kan trækkes op til 100 meter uden problemer. Som jeg nævnte i den første workflow-video, link i beskrivelsen, har jeg haft koblet alle mine eksterne MIDI-enheder sammen i en lang kæde. Der er sådan set næsten MIDI-kanaler nok til det, men MIDI er en relativt simpel 7-bit-protokol fra 1983, og forsinkelse og dropouts bliver en reel trussel, når man sender alle MIDI-signaler gennem den samme kæde. Derfor har jeg længe ønsket mig et MIDI-interface med flere MIDI-porte, helst et sæt til hver enhed, og da iConnectivity's Mio XM ikke blot har fire klassiske din MIDI ind- og ud-porte, men til med 8 USB-host-porte og 12 porte over Ethernet, så er der ikke mange andre bud på markedet, der giver mening for mig. Nu er alle mine MIDI-enheder, både dem på gammeldags MIDI og dem med USB, koblet til Mio XM. Med kontrolsoftwaren er det ikke kun muligt at patche MIDI og USB ind og udgange på kryds og tværs. Man kan også filtrere og omdirigere både kanaler og MIDI-beskeder, så man kan bygge det helt ideelle setup, uanset hvordan man foretrækker det. Men det er en smule nørdet, og man skal bruge lidt tid på at finde rundt i softwaren. Med MIDI over Ethernet får jeg nu også mulighed for at integrere mit gamle scope-system, som kører på min PC. Men det har lidt længere udsigter. Du kan se videoen om scope-systemet ved at følge linket i beskrivelsen. Alt i alt er Mio XM noget nær den perfekte løsning for alle, der har brug for at koble mere end 2-3 MIDI-enheder sammen med en computer. Er fire porte ikke nok, tilbyder iConnectivity også en storebror under navnet Mio XL, som har 8 MIDI-din ind og 12 udgange, samt 10 USB-host-porte og, hold fast, 32 MIDI-porte over Ethernet. Ja. iConnectivity laver nogle vilde produkter.
Som jeg har lovet, så vil jeg naturligvis gøre opmærksom på i det øjeblik, at jeg har en eller anden relation til de produkter, jeg snakker om. Og i det her tilfælde, der har jeg jo kendt importøren af iConnectivity i mange år. Og jeg har også fået en lille smule rabat på min Mio XM. Så det er ud af verden. Men jeg skal sige, at importøren har intet med den her video at gøre, og det er mit helt eget valg at lave en video om produktet, fordi jeg synes bare, det er så fedt. Det håber jeg også, du gør, og jeg håber, du har lyst til at se med næste gang. Vi ses.